Sådan. Nå. Hej, det er mig, Laura. I dag, og den her gang har jeg fået sat hele håret op. Jeg håber, at det hører jer. Hvis der I ikke har set de andre videoer af serien, så vil jeg rimelig meget råde jer til at se dem først. Ellers vil det her sikkert ikke give mening, fordi jeg kommer ikke til at fortælle historien. Det har jeg allerede gjort. Sådan der, nu virker det. Godt så. Men kan I huske det her sted? Jeg gør lige så det er I ikke. Jeg ser mit ansigt, det vil distrahere jer virkelig meget. Håber I forstår. Fordi I kommer ikke til at se det. Nu kan I ikke se mig, men I kan høre mig. Godt så. Så jeg prøver lige at finde, hvor vi kommer fra. Det er jo lang tid siden, jeg lavede den sidste video. Fandt det? Godt så måske har jeg lige lavet lidt uden jer. Men der kommer en ny pige. Yay! Burde I så alle sammen sige, hvis det ikke har sagt det. Det er hende her. Hendes navn er... Hun har ikke helt fået et navn. Kan I skrive... Nej, undskyld. Hendes navn er Jasmine. Ej. Hvorfor? Godt, sådan der. Godt så. Bring her over. Har I fået fortalt Jasmine alt om skolen? Ja, det har vi vist. Godt. De sidder jo lige nu i kafeteriet. Er du her stadigvæk? Ja, undskyld, jeg var på vej væk. Nå, men skynd dig. Hvorfor skal jeg egentlig tale med dig? Ja, undskyld. De er lidt uvenner. Hende her vil rent faktisk bare være sød. Det er hende her, der er ond. Jeg kan egentlig ikke helt huske, hvorfor der hun blev fyret. Senere værk, ikke i den tidligere video. Det var fordi, hun lærte dem et eller andet dårligt. Jeg kan ikke huske det der. Jeg henter lige mine andre ting. Jeg skal lige vælge den vej. Hvorfor skal vi den samme vej? Det så jeg til. Hej piger. Godt, I fik fejlet. Nå, kom nu ned. Så jeg tog dig oppe. Kom nu ned. Nu er det sådan til team. Ja. Pas lige lidt på mig. Nej, ikke. Nej, det gider de ikke. Ja, selvfølgelig. Kom nu. Hej. Hvad laver I her? De er på vej tilbage fra break, og du burde allerede være væk. Lad være med at være så ond mod hende. Nej, det burde jeg. Kan vi ikke godt lige følge hende tilbage? Fint. Jeg bevæger de forkerte karakterer. Håber, at det er okay. Kom. Jeg har arbejdet her i længere tid, end du har levet. Det ved jeg. Jeg vil bare have lidt mere tid. Tak. Den tid er over. Hvorfor blev du egentlig? Hvorfor skrev du egentlig? Fordi jeg
Jeg blev fyret af jeres far. Jeg gør det helt forkert. Hvad? Kommer du? Det svarer jeg skal. Vi ses. Vi ses. Godt, så kom du. Jeg skulle til at give dig eftersøgning. Jeg rører ved det. Det lignede, at de lavede. Det lignede ikke, at de lavede. Det prøvede ikke at få dem til at ligne, at de lavede. Jeg håber, I ved, at jeg mener, hvis I ikke ved det, så er jeg virkelig glad for jer. God bless you. Nå, videre til historien. Jeg glemte at tage mit billede fra. Sådan der. Videre til historien igen. Skulle vi ikke også komme ind? Ja, det burde vi. Hvorfor gjorde vi det så ikke? Ikke. Jesus, stille op og kom ind! Sure, der melder jeg skal lige bure. Hvad kaldte du mig? Lad være med at tæve små børn. Og den nye elev har ikke endnu fået en plads. Undskyld, at du ikke endnu har fået en plads. Vent lidt. Lad os bare se. Du må gerne sidde der, hvor jeg skal sidde. Tak. Hvorfor er hun så hård imod os? Kunne du ikke vælge en anden? Efter at hun sagde op. Piger, der er gode. De er bedre til at lære jer ordentlige ting. Men hun er så ond imod os. Jeg er tilbage. Ingen AirPods, ingen robotter, ingen hårspænder, ingen briller, ingen af de der briller. Hvad har du? Ingen robotben. Kom, det er det ikke. Blik. Øj. Puff, så er de væk. Er du glad, siger hende her, fordi jeg ikke kan bevæge den. Ja, det er det, siger hende her. Hende her siger også dig. Jeg peger altså på dig. Og så gjorde hun det. Det er fordi, jeg skulle tegne imens. Ej, nej. Ja. Hvordan ved du, at jeg har robotben? Hvad mener du? Du har der? Lad os prøve at skifte tøj. Mit barn skal ikke have en kvindes tøj på. Desværre, men det må du gøre et andet sted.
Vent lidt. Han hiver sig. Pinligt. Hallo, ja. De har brug for en ny lærer. Senere kan I se, hvem det han kigger på. Godt, så hvem har vi her? Den der. Hun ser god ud. Så har vi også den der, som en af mine favoritter. Den der er måske meget lille, sådan. Den der vil jeg ikke have. Men det vil være godt for børn at lære. Den der ligner en hjemmegående mor. Den vil blive det. Den der ser god ud. Og den der. Og den der. Nå, mine favoritter ud af mine favoritter. Har ikke den der, og ikke den der. Ved du hvad, jeg vælger hende her som den næste. Alle jer andre tager baby til, hvis det er. Godt. Du skal derhen. Perfekt. Nå. Du fandme op. Men det er hende, der skal kigge. Det er mig, der skal lave. Og hvad så? Ja. Der skal kunne lære alt, hvad hun kan, så hun skal ikke stå der og kigge på. Fint. Byt plads. Nej, nu gider jeg ikke. Byt så plads. Jeg gider ikke. Jeg kan godt se, hun vil bytte så plads. Hun begyndte at blive virkelig sur. Men hun stod ved. Jeg gider ikke, siger hun med sådan et Jeg gider ikke. Byt så plads. Nej, nu står jeg her. Siger han der er en god emoji. Byt så plads. Nej, jeg gider ikke. Lad hende stå op. Nej, du skal ikke det der. Lad hende stå der, bedste. Hun vil, du skal ikke bruge hele timen. Vi har andre ting at gøre, når vi kommer hjem. Byt plads. Fint. Jeg gider ikke. Byt plads. Ja, jeg bytter mig sådan. Fint. Kom nu, sæt dig. Så efter noget tid stoppede han lige af. I dag er der endnu en test. I skal blive så gode som I
kan, så der er altid test. I testerne lærer man, hvor vigtigt livet er, og hvor god man skal være. Og man lærer egentlig det. Undskyld, det var min mor, der kom ind. Nogle gange lidt irriterende, når man tænker over det, men nå. Så vi har en ekstra teste, den jeg viser jer. Den kan ikke hænge så fint. Stik dig op! Perfekt. Godt så. Har virkelig ingen blyanter med? Undskyld, hvad forventede du? Hvorfor taler du sådan til mig? Det er mit klasseværelse. Nå, men det er mit liv. Og jeg er i familie med alle dem. Ja, det er også deres liv, så du skal lade være med at være så hård. Fint. Specielt. Godt, altså, skriv. Nej, det er ikke sådan, det virker. Undskyld. Og sådan gør det lige med den hele. Så skriver de sådan, det der. Det er mit bedste forsøg på en skrive. Hun gør sådan. Hun kigger bag sig. Den putter jeg ikke sammen med de andre. Kom med dem. Kom lige.
i nulstiller. Hvad er det? Hvor har du lavet det her fra? Ud af min hjerne. Ja. Det har du ikke. Jo. Du har snydt, har du. Vent lidt, jeg skal lige. Du har ikke lavet det her ud for din egen hjerne. Du har snydt, har du. Nej. Du har svaret alle svarene færdigt. Og givet den ekstra tidligt. Må jeg ikke det? Må jeg ikke være god? Du har snydt. Eftersidning. Du bliver siddende her indtil efter skole. Jeg har noget at lave derhjemme. Jeg har et liv. Du skal også prøve at få et. Hvem er du prøver at få et? Hey, jeg har et liv. Og helt der. Du har snydt. Ved du hvad? 2 timers eftersidning. Hvad med 3? Kom nu. Kom nu, vi skal afsted. De 12 der. Kom her. Jeg har i alt min tid været heldig med mine af dem. Hvem er mig? Ting pakading makat cukup. Cukup. Tinggal bangka. Nej, ikke der. Du bliver. Desværre, du kommer til at blive ekstra tid. Det er okay. Sling jer sammen med dig. Hvad pisker det i går? Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg skal lige på vægtning. Hvad laver du her? Jeg har fået eftersidning. Det kan du ikke. Men det har jeg. Han har givet mig eftersidning. Den lille. Den her gang sidder du i kantinen og bliver der. Hvor er min elev? Jeg har rykket hende til kantinen, der er ikke lige så meget sjov. Så du kender til eftersidningen? Wow, det har jeg fortalt dig. Har hun fortalt dig det? Ja, og det har hun talt. Fint. Med eftersidningen til dig. Undskyld mig, men jeg ender med at stoppe her. Jeg håber, det er okay.